sådan det var lidt flot look og nemt. Jeg har lige startet min nye profil, og den hedder Emily Hart 9. Gå ind og kig på den, abonner helst, og skriv komme, hvis der er nogle ting, I gerne vil se, jeg skal lave. Ja, hej! Så med at tage en rouge og en pensel fra MAC. Og det putter du sådan her op ad kinderne, så det giver sådan, så det fremhæver kinderne, ja. Så tager du lige og gør det igen, bare sådan lige hurtigt. Så tager du den her fra MAC, som det helst skal være din hudfarve. Det må godt være lidt mørkere, men ikke meget. Som du også lægger heroppe. Du duber kun, så du bliver lagt et lag af puder. Og det ser sådan lidt grimt ud. Så du gør sådan her. Stille og roligt, meget blidt, så det bliver sådan, så det ligner, at du har fået sådan en ordentlig make-up maske, men det har du egentlig ikke. Du ser bare normalt ud. Så tager vi en lille mascara, fordi at den er rigtig god til indersiden af øjenvipperne, og det er under øjenvipperne. Så tag den helt ind til øjet ud. Helt ind til øjet ud. Og nedenunder. Så tager jeg den store mascara, som er mega lækker, som du tager heroppe, og den er fra Døjer, og den er den anden også. Eller Dora, eller hvad man kalder det. Sådan her. Og nu kommer vi til eyelineren, men den kan godt tage lidt tid, så derfor spoler vi det lige herover. Det kommer til at se sådan her ud. Og hvis I gerne vil lave det her look, så kan I bare gå ind og se på det. Og husk at abonnere. Og så går vi videre. Vi kom til en koralfarvet læbestift fra Coco Chanel. Og jeg elsker Coco Chanel, så derfor så tager den på. Den er meget naturlig, så det her er sådan, den skinner bare rigtig godt, og jeg synes, den er virkelig flot. Så har vi foundation, og den skal være sådan lidt mørkere end din egen hud. Du tager sådan en klat, og blender godt sammen med din anden finger. Så du en klat under øjet, og under øjet, og så smører du det ud, og husk at kigge op, så der ikke kommer ned på din mascara, for ellers kommer det til at se mærkeligt ud. Rigtig godt med foundation på. Foundation. Så kommer vi til den her. Du kan lige bruge den bare lige til at rette på din eyeliner, hvis der gik noget galt. Eller nede under dine øjne, fordi at det gør, hvad mascaraen lige. Du skal også sådan her, så ligner du en trold. Men hvis du tager den her, og sådan en her, så kan du købe alle mulige forskellige af dem her og samle på dem. Jeg har ikke så mange, men så. Vi tager den her oppe. Ja. Og putter her på den nederste lag. Den her. Og så i det øverste lag også. Så tager vi den her, som der ikke er så meget tilbage af. Den er helt hudfarvet, men skinner stadig lidt. Og den putter vi så i midten, så det giver sådan et skinnende look. Så tager vi